Helsingør FC København, den ubetinget største kamp i Helsingørs historie. Det var Christian Lønstrups egne ord i vores optakter. Det kan man da godt snakke med om. Helsingør, der har det suverænt laveste budget i Superligaen, som det er lige nu. Og de møder så FC København, der tilsvarende har det suverænt største. Der er også suverænt mange tilskuere i dag. Op imod 5.500 er på plads i dag for at sætte stadionrekord og for at se, hvordan Helsingør tager sig ud imod FC København. Et hold, de mødte for mange år siden i pokalturneringen, men nu er det altså Superliga. Dengang var det Danmarks seriehold. Det er noget helt andet nu her, og det ved de her tilskuere også. Der er også masser af medrejsende fra Københavnsområdet op imod 1.800 skulle der være hernede bag det ene mål. Så det er også nogle folk, der for tiden har det godt, hvor FC København er bedre kørende, mere skærpet, end de har set ud i en vaklende start på sæsonen. De skal helst have 3 point her i dag, FC København, hvis de skal holde trit med toppen. Og spørgsmålet er så, hvor meget Helsingør kan stille op, om Helsingør kan forbedre sig efter det, der var deres svageste præstation i sæsonen hidtil, da de tabte til Lyngby i seneste spilrunde. Det håber Christian Lønstrup i hvert fald på, at blandt andre Osama Akaraz kan være med til at ændre på for hjemmeholdet. Christian Lønstrup, som jo har en prominent fortid i FC København, var med i klubbens fødsel. Her er de 11, han har valgt til i dag. 3 nye i forhold til Lyngby-kampen. Det er længere fremme på banen, hvor Christian Lønstrup heller ikke var tilfreds med det offensive udtryk. Frederik Bay på venstre siden, og så de to helt i front, Adnan Mohamed og Osama Akaraz, altså de nye i forhold til senest for Helsingør, som kommer på en hård opgave i dag. Jo, der er også genvalg til Mikkel Basse i startopstillingen, som jo netop har forlænget sin kontrakt. Han har fået fuld tid indtil videre i sæsonen for Helsingør. Det samme er gældende for anførende her, Andreas Holm, som står over for FC Københavns Dito, William Kvist, kampens dommer. Ja, det er Peter Kjærsgaard Andersen, som står i spidsen for det her i hans 5. Superliga-sæson. FC København, ja, de har også ændret lidt i forhold til torsdags, hvor de spillede 0-0 med Lokomotiv Moskva. På bakkerne er Bengtsson og Nikolaj Thomsen nye, og på midtbanen træder William Kvist og Rasmus Falk igen. Det er altså de 4 ændringer, som Ståle Solbakken har foretaget. Fuld tillid til de to op i front stadigvæk. Lige nu, ja, der er det tid til at høre fra de to trænere. Vi starter på hjemmeholdet hos Christian Lønstrup. Ja, Christian Lønstrup, der er tryk på lægterne, men hvad er det for et FCK-tryk, du også har forberedt dine spillere på, I skal modstå i dag? Jamen, det er et godt hold på alle parametre. Altså, det bliver spændende, om vi kan sætte dagsorden lidt med det udtryk, jeg gerne vil have. Det så jeg ikke sidste uge, så vi ændrer lidt på tingene, men det bliver en spændende kamp. Vi har aldrig stået over for sådan en stor modstander i sådan en ramme, så bare det er en præstation i sig selv. Tak. Ståle Solbakken, her op til kampstart har du haft lidt travlt med at mærke lidt på græsset derinde, der måske ikke er helt så vådt, som du kunne tænke dig. Hvordan kan man kompensere for det som FCK-spiller? Ja, det er jo likt for begge hold, men vi får spille litt hurtigere. Da måske jeg spille på den ene siden, der er det litt nemmere, men sånn er det. Nå er det kamp, og vi vet at det her blir svært. Et lag som har alt å vinne, som har gjort det riktig godt på hjemmebane, og som er et godt fotballhold hvis de får lov å bruke bollen som de vil. Takk. Ja, mens Helsingør har været god på hjemmebane i måned de to seneste, så har FC København også haft det noget sværere på fremmedgræs end hjemme i parken. Christian Lønstrup, han siger, at vi skal ud og spille og spille med FC København, så risikerer man også at få ørerne i maskinen. Ja, men det er den eneste mulighed, FC Helsingør har. De skal ud og spille fodbold. Hvis de bare går og laver det her til en fysisk kamp, jamen, så har de ikke nogen chance. De skal spille deres chance i dag. Og interessant at se, hvordan det spænder af for et Helsingør-hold, som altså har vundet 3 og tabt 5 indtil videre i Superligaen. Det er ikke noget med nogen kompromiser indtil videre, når de spiller. Det er enten eller. Og nu gælder det altså Pavlović. De skal finde hinanden bedre op. De skal skabe noget mere i en kamp som i dag. Og han får den derop, Kjetos, og så lægger han den ind bag Mikkel Bruun. Og en fin aflevering fra Gregos bliver vanvittigt godt omsat af Pieters, som scorer for anden Superliga-kamp i træk. 1-0 til FC København, og det er jo egentlig simpelt nok. Gregus får øje på ham, og så er afsted med afleveringen. Ja, du siger simpelt. Med den aflevering fra Jan Gregus, som jo er det, han kan bidrage med. De her skarpe afleveringer i dybden og sideskiftene. Det er jo lige nok det, der sker her, når vi ser den her. Han modtager den, kigger op med det samme, og så er den jo ikke slået som en eller anden blød banan. Den er knivskarp slået. Fin tæmning af Pieters, og så må vi sige, han lystrede. Jeg havde lige efterlyst, at de skulle ligge på, og det må vi sige, han gør. Det er super fint eksekveret, men Gregus er arkitekten bag det her mål her. Den aflevering, den er genial. 4. Superliga-mål fra Cyprioten. Og Christian Lønstrup med stof til eftertanke. Jamen, Chris prøver hurtigt at finde målscoren. Næste
Superliga-kamp. Oj, det er godt det der. Gratis chance til Pavlović under Mikkel Bruun. Og 2-0 til FC København. Hvad pokker sker der der lige pludselig? Ja, så står Pavlović klar i enden af den aflevering. Og det har vi altså set tidligere i sæsonen for Helsingør. Det her også i Hobro-kampen, hvor de spiller en modstander fri. Og det er jo ikke sådan, man hjælper sig selv. Nej, og så har det jo faktisk udviklet sig til lidt af en mareridt start for FC Helsingør. Allerede nede 0-2. Ja. Det er en gigantisk brøler. Og Andreas Holm, der får den sendt tilbage. Men se, hvad der sker inde på banen. Andreas Holm kalder lige spillerne til samråd der. Nu skal vi altså lige spænde ballerne sammen, fordi de er blevet udklasseret indtil videre. Det er Basse, der spiller den aflevering der. Har jo egentlig Pavlović i sit blik. Kan se ham. Vælger at spille aflevering alligevel. Ja, den går ikke ind på finest hour-listen for Mikkel Basse. Jeg tror egentlig, det passer Ståle Solbakken rigtig, rigtig fint. Hvis det her det kan blive sådan lidt et opgør, hvor man kan cruise den lidt hjem, så han ikke... Oha. Der er ikke offside på Pavlović. Det er en Helsingør-spiller, der får den sendt hernede af. Pavlović til 3-0. Han er sikker i de her, og han har for anden gang i kampen med en Helsingør-spiller, som oplægger til en scoring. Og han er skarp i dag, Pavlović. Og Lønstrup, han grammer sig derude. 0-3 efter 32 minutter. Ja, vi må også bare sige, det er jo foræringer. Altså, FC Helsingør i gavehumør i dag. Endnu en gang en fisk, der får den forlænget ned. Så Pavlović ikke er offside. På den måde er den offside-grænse fuldstændig hævet. Han er lige ved at gå en lille smule i stå, Pavlović, med den afslutning der. Over et langt hjørne med indersiden. Den er ganske, ganske fin. Og så er vi ved at være derhenne, hvor FC Helsingør, de skal begynde at tænke på, at det ikke skal blive en øretæv, det her. De ligger allerede an til at skifte. Synes jeg kan notere mig nede ved deres bænk. Ej, men det er jo to voldsomt store fejl, som gør den. Godt arbejde af Martins for at vriste bolden fra Helsingør. Og så Pieters i det lange hjørne. Det er meget, meget køligt sat ind af Kyprioten efter fint forarbejde af Martins. Og der er også nogle Helsingør-spillere, der kan tåle lidt skal ud efter det her. Men i første omgang, lad os fokusere på det, som Ståle Solbakken helt sikkert også fokuserer på. Det gode arbejde af Martins og den kølige afslutning af Pieters. Ja, først og fremmest den erobring fra Martins. Lidt en håbløs mission, han var ude på. Vinder bolden alligevel dernede på ren energi. Den må han selvfølgelig ikke miste, den der Søren Henriksen. Men så må vi også sige, at det her, der sker lige der, det er kendetegnende for den her kamp. FC København har været knivskarpe på de der chancer, de har fået. Det her, det er jo ikke nogen specielt store chance. Det er ganske fint sparket ind i et langt hjørne af Pieters. Ja, han ved, hvad han vil med det samme. Ja. Det lykkes for ham. 4-0 til FC København. Ja, men Christian Lønstrup vil nu en gang sige, at det er en kæmpe